Jeg vil nu undervise i et stykke folkemusik, som hedder Lille Dans. Jeg spiller lige først starten for dig. Det var første del af det her stykke folkemusik, Lille Dans af Gunnar Embol. Den går i A-dur, så først lad os lige kigge på en A-dur skala. Vi tager den fra løs A-streng og op over G-streng. Det er en skala, når vi spiller en dur skala, når vi spiller fra A, så bruger vi opad fra 0 af den høje anden finger. Og oppe på E-strengen skal vi også bruge den høje anden finger, lige før vi kommer op til det højere A, som ligger heroppe på tredje finger. Så prøv at spille sammen med mig. Starter på A og bare en tone i hvert strøg. Og ned igen. Det var den høje A-dur-skala, vi kan tage på violinen. Vi kan også tage en dybere en, som starter ned med første fingeren på G-streng. Når vi starter dernede, så får vi også en høj tredje finger på G-streng. Og det er nemlig, der er kryds for C, så det er tredje finger der. C, der bliver til et cis. Så vi prøver lige at starte på første finger på G-streng. Så det vil sige, at hvis du spiller A-duren nede fra første finger på G-streng, så kommer du hen over to høje tredje finger. Og det er fordi, vi har kryds for C, som er tredje finger på G, og så har vi kryds for G, som også er en tredje finger på D-streng. Og opad, fra, når du spiller fra A, så er det altså de to høje anden finger, og det er igen den høje anden finger kryds for C, og den høje anden finger på G. Det er, den høje anden finger på E af gisset. Og så har vi et kryds mere, vi har også kryds for F'erne, og det der giver den høje anden finger på D-streng. Så nu er fingrene lidt indstillet på en A-dur. Og der er så nogle små, treklangstrapper i det her stykke, og de er værd at pille ud og kigge på først, inden du sætter det hele sammen. Så den starter faktisk med en treklang her. Den siger sådan her i starten. Jeg spiller lige første takt for dig. Og der er, når du kigger ind i noden, så kan du se sådan en lille mininode før tredje fingeren, som den starter med. Og den mininode, det er en anden finger. Og det er sådan en lille forslagsnode. Så hvis du sætter anden fingeren parat, når til at starte melodien, og så er tredje fingeren lige tæt på. Så lige snart du nærmest rører strengen med buen, så skifter du til tredje finger. Det var det lille forslagstone. Og så er der det her treklangstrappe. Jeg viser dig nu uden forslagstonen. Så jeg tager lige fra tredje finger. Tredje finger er A. Løs E-streng, og så skal jeg over have den høje anden finger over på A, og det er sisset. Og
og det er en A-dur treklang. Så nu sætter jeg det sammen, altså forslagstonen med anden finger på højre anden finger og tredje finger på rap. Det var lidt om violinhåndsfingrene, og så hvad sker der over i buerammen? Jo, det er jo de her staccato-toner. Så det har vi snakket om før, at i staccato, et staccato-strøg, der er nedstrøgene, det er ligesom et fald. Og opstrøgene ligesom skub. Og det der er den store udfordring i det her strøg, det er, at man ikke kommer til at få buen til at knase og sådan noget. Og lige snart du kommer til at stramme lidt, eller hvis du kommer til at stoppe din bue efter et fald, og stoppe din bue i et opstrøg, så kommer de her små knasende knæk i buen. Så det er noget med at lægge buen på, mærk blød buehånd, og så ligesom beregne hastigheden i, nu tager jeg et fald. Så kommer der ikke nogen knæk. Og i opstrøget igen, nu tager jeg den næste tone, anden tone i melodien, det er 0E opstrøg. Jeg kan lige så godt gøre det på melodien. Så her er det et skub. Jeg beregner hastigheden. Skub. Og videre. Nu er det til et fald på anden finger på et A-streng. Fald. Og så igen over på E til et skub. Sådan kan du øve det helt ned i slow motion for at arbejde med din buestrøg, stor efterklang. De næste toner, det er en bevægelse, der siger sådan her, det er 16-dels toner, de første var 8-dele, det er løbenoder, og de næste er 16-dele. Og 16-dele, det er spurtenoderne. De går legato, så buen midt på. Altså en bevægelse, der siger 0E, 3A, 2A og op til 3A igen. Og så har du igen to løbenoder, altså staccato E0 og opstrøg på A0. Jeg sætter det lige sammen. Når du har øvet de her dele hver for sig, så er det tid at prøve at sætte det sammen. Så forslagsnoden parat. Og når den så fortsætter, så fortsætter den med noget, du kender. Det var helt fra starten af, den sagde sådan her. Så kommer du hen til en anden 16-del figur, en spurte figur. En nedadgående trappe på E, og det er legatostrøg, eller nedadgående trappe fra E1. Den siger 1E, 0E, 3A og 2A. Og lige efter den her figur, som det også gør dig til at ud og øve, så kommer to løbenoder i staccato. Det er første finger på A. Der hopper lige over i et parallelhop til første finger på D. Så den siger sådan her. Hvis jeg sætter det sammen, så siger det. Så nu har du hele første linje. Og anden linje, den minder rigtig meget om. Nu spiller jeg lige anden linje, så det kan være, om du kan høre, at der er en lille forskel fra første linje. Det her er anden linje. Så du hørte måske, at den første del er fuldstændig ligesom den anden, eller den første linje. Men lige slutningen, den går lidt anderledes. Den går ikke fra første finger med spurtende noder fra E. Den går fra løs E-streng. Spurte nu, 16. del, det er 0E, 3A, 2A, første finger på A, og så lander jeg ned på A0 i en bold. Så legato på spurte nu. Og her på bolden, efter bolden,
så skal jeg lande på første finger på D-streng. Så når du har laver den her afrundende bold i anden linje, så skal du lande med første finger, der viser buen vej på D-streng. Det viser jeg lige, jeg sætter det sammen. Første finger på og lande. Så det var de første to linjer og indledningen i lille dans.